Er det en gave? Ja. Det var godt. Tak. Og der er tape. Okay, tak. Nej, der er ikke lige tape. Nu er der tape. Nu er der tape. Tak. Tak for det. Åbne den. Hvad var der i? Der er flyvemaskiner og biler. Prøv at se. Men jeg skal tage med. Ja, du må også gerne tage med. Skal vi ikke? Nej. Jeg ved altså ikke, hvad jeg skal synes om, siger hun. Er du sikker på, at vi skal have ham der med hjem? Han er fin. Signe, hold nu kæft. Han er fin. Han er spændende, Aske. Det er ikke det, vi skal synes om ham, siger. Nej. Du er lidt en lille underlig en. Man kan se, hvor rolig Aske er til sådan noget. Det er lidt sjovt, at han er Ja. Så ind i bisserne. Ja. Hvor er du dygtig, Eske. Hvor er du dygtig, dreng. Er han lidt underlig? Ja. Eske. Eller en bjørn, eller hvad er det? Hej du. Ja.